Hej og velkommen. I dag skal jeg lave The Cinema Challenge. Og hvis nogen af ikke ved, hvad det er, så hvor man tager en skefuld kanel og skal prøve at spise det. Okay, jeg har kanel, og så skal okay, jeg tror, det er det nok, hvis I kan se det. Nej, jeg kan ikke, fordi... Jo. Ja. Jeg tror, det er nok. Jeg kan ikke få den ud. Det kan man godt sige. Den klarer jeg vist ikke. Det kan jeg i hvert fald ikke finde ud af. Tak for den her gang. Hej hej. Husk at stille challenge nede i bunden. I kommentaren, så kan det måske blive din challenge. Jeg vil vælge næste gang. Og husk at like og subscribe. Hej hej.